Så er vi ude i køkkenet for at hente det allerhelligste. Vi åbner skabet. Absint. Wow. Lad os se. 89,9%. Ja, tjeks. Jeg er lige i gang med at lave en video. Nu skal Anja drikke denne her. Det skal jeg se. Ja, hun har så drukket for meget absint måske. Jeg kan op til videoen. Frem med det der shotglas. Ja, så lad os lige få et billede med det. Vent lidt.